Mange unge har et fritidsjob ved siden af studierne, men desværre er de ikke altid klar over deres rettigheder. Så det sker lidt for tit, at unge bliver skidt behandlet på jobbet. Derfor laver vi i HK Handel overenskomster med arbejdsgiverne. En overenskomst er en skriftlig aftale, der sikrer, at du og andre unge får gode ansættelses- og arbejdsvilkår. Hvis din arbejdsplads ikke har en overenskomst, så kan du kontakte HK Handel, så vi kan arbejde på at få lavet en. Og det er en god idé, for når din arbejdsgiver har en overenskomst med HK Handel, får du en masse fordele og rettigheder. Du har krav på mindsteløn, plus tillæg for aften- og weekendarbejde. Du får også 5 ekstra feriedage. Du skal have betaling, hvis du bliver syg, og din arbejdsgiver skal selv finde en afløser. Desuden har du krav på en vagtplan, og så er der regler for, hvor meget og hvornår du må arbejde, og hvor meget du må løfte. Og om du må arbejde alene om aftenen og den slags. Vores arbejde for at sikre dig gode vilkår bliver styrket, jo flere unge, der står sammen. Så bliv medlem af HK Handel, hvis du har et fritidsjob. Det er vejen til bedre jobvilkår for unge. Se mere om unges rettigheder på hkhandel.dk.